sådan lidt. Ja. Ja, tak i lige måde. Ja, men det skal godt være helt mørkt, men jeg tror, det var sådan, at det er noget sort. Ja, okay. Ja, troen vil være stanset ind her i bilen med fire på, så får du bare, at det bliver sat i gang. Og det er sådan, at det er svært. Vi har ikke taget navnet.